Velkommen til sundhedsministeren her til åbent samråd i Sundhedsudvalget. Udvalgets medlemmer deltager her fra lokalet, men har også adgang til at deltage online, og netop nu har vi Jane Heitmann fra Venstre på Teams. Samrådet bliver tv-optaget og udsendt på Folketingets tv-kanal og på hjemmesiden www.ft.dk. Samrådsspørgsmål T er stillet af Peter Velblom fra Enhedslisten, og jeg vil starte med at læse samrådsspørgsmålet op. Ministeren bedes redegøre for, hvordan igangsættelsespræparatet Angusta har kunne bruges på danske sygehuse, trods utilstrækkelige kliniske forsøg og misvisende dokumentation, som beskrevet Politikken den 9. januar 2022 i artiklen Kan målet hellige lægemidlet? Og eksperter, 90.000 gravide har fået piller, der ikke er undersøgt godt nok. Samt om tilsvarende forløb kan være forekommet med andre medicinske produkter. Ministeren bedes ligeledes redegøre for, og ministeren er enig i behovet for at etablere en bedre overvågning af bivirkninger ved brug af Angusta. Samrådet er aftalt til at vare maksimalt 1 time, og jeg vil starte med at give ord til samrådsspørgeren for at begrunde samrådet. Værsgo, Peter. Tak for det, formand, og tak til ministeren for at møde op her i samrådet og svare på spørgsmålene. Og det her det er jo en forholdsvis kompliceret sag, som også har været anledning til samrådet tidligere. Det har også været et langt tidsforløb. Så nu vil jeg prøve på at se, om vi kan være præcise i forhold til, hvad det er, vi skal afdække på samrådet her i dag. Og det er jo primært et spørgsmål om, hvordan sådan her forløb overhovedet kunne foregå. Fordi Lægemiddelstyrelsens rolle, det er jo at sikre, at borgeren har adgang til sikker medicin af høj kvalitet og adgang til objektiv og fyldestgørende information om lægemidler, samt at beskytte borgeren mod vildledende reklamer og markedsføring. Lægemiddelstyrelsen skal altså stå inden for ordentlige processer og dokumentation og være bolværk mod pengeinteresser eller ikke objektiv information. Derfor er det også vigtigt for Enhedslisten at gøre det helt klart, at Angusta som lægemiddel måske er det bedste, vi har, men måske er det ikke. Og det er jo sådan set det, der er problemstillingen, at det ved vi reelt set ikke, fordi vi har ikke tilstrækkelig viden, hverken i forhold til bivirkninger eller i forhold til, hvilke kvinder der tåler eller netop ikke tåler de her piller. Kvinder er ikke blevet spurgt til, om de vil have det her præparat, da det blev givet som en rutinebehandling. Hvis det har været en del af et klinisk forsøg, så er lovgivningen jo på plads i forhold til samtykke og bivirkningsovervågning, men det er det ikke, når det handler om off-label. Patienter skal involveres i egen behandling, men det er ikke sket her. Forældre og fødsel har kunne berette om bekymrende mange henvendelser fra kvinder med formodede bivirkninger ved igangsættelse med Angusta. Det er en utryghed, vi ikke mener, vi kan være bekendt. Så vi håber med det her samråd at få ministerens garanti for, at der bliver igangsat initiativer, som sikrer, at Angusta bliver undersøgt og bivirkninger også reelt bliver indberettet. Den proces, der ligger forud for, at lægemidlet kommer til verden og godkendelsen af igangsættelsespræparatet Angusta, har ikke fulgt de normale procedurer og faglige krav. Tusindvis af fødende er blevet taget i gang, uden de kliniske forsøg, som ny medicin kræver, er gennemført, og bivirkninger for gravide og deres ufødte børn er ikke blevet dokumenteret i tilstrækkelig omfang. Forløbet omkring godkendelsen af præparatet er mildt sagt svært at få overblik over. Rådet og artiklerne fra Politikken i januar måned dokumenterer jo misvisende information. Og derfor så handler den anden del af det her samråd om, at vi skal sikre sikkerheden for patienter i det danske sundhedsvæsen, om at et tilsvarende forsøg med utilstrækkelig klinisk forsøg, brug af piller uden patienternes viden, at det ikke kommer til at ske med andre lægemidler, og at vi i hvert fald kan garantere, at det er ikke et forløb, vi kommer til at se gentage sig. Og så ser jeg frem til ministerens besvarelse af samrådsspørgsmålene. Tak for begrundelsen, og så vil jeg give ord til ministeren. Ja, tak for det. Ja, så lad mig starte med at understrege, at det ligger os meget på sinde at understøtte så sikre og gode forløb for fødende som overhovedet muligt. Vores lægemiddelsikkerhed i Danmark i Europa jo, den er generelt høj. I Danmark arbejder vi hele tiden på at blive bedre, endnu bedre til at fremme sikre og effektive lægemidler til gavn for vores patienter. Og konkret, det her samråd handler så om Angusta. Lægemidlet. Et lægemiddel, der bruges til igangsættelse af fødsler. Det blev første gang Angusta introduceret i Danmark på baggrund af en udleveringstilladelse, og senere blev Angusta så godkendt på almindelige vilkår.
Så det vil sige, at i dag er status den, at Angusta er et godkendt lægemiddel i Danmark. Det er Lægemiddelstyrelsens vurdering, at fordelene ved anvendelse af Angusta til igangsættelse af fødsler opvejer de kendte risici, der er, når lægemidlet bliver anvendt som forudsat i godkendelsen. Så jeg vil her til at starte med redegøre for det forløb, som jeg er blevet oplyst, der har været, da Angusta blev introduceret i Danmark. Og det er jo tilbage i 2013 med udleveringstilladelser, og frem til at lægemidlet blev godkendt, det blev det i 2017. Og så vil jeg også fortælle om det grundlag, udleveringstilladelserne blev givet på. Og bagefter så vil jeg redegøre for det grundlag, Angusta er godkendt efter i dag. Og til sidst så vil jeg komme ind på overvågningen af sikkerheden ved Angusta, og herunder også bivirkningerne, som der spørges til os ved Angusta. Så, tilbage til 2013. Det er sådan set her, hvor den her sag den, tager sit udgangspunkt, fordi Lægemiddelstyrelsen gav første gang en udleveringstilladelse til Angusta det år. Udleveringstilladelserne blev givet jo før Angusta blev godkendt. Det blev det i marts 2017. Der gælder nogle særlige regler for udleveringstilladelser til lægemidler, der ikke har en normal markedsføringstilladelse i Danmark. Det er helt normalt, at nogle lægemidler bliver introduceret og brugt i Danmark på baggrund af udleveringstilladelser, hvis der er et patientbehov. Så derfor vil jeg her til start her fortælle lidt om reglerne for udleveringstilladelser, og bagefter redegøre for den kritik, der har været rejst af udleveringstilladelserne til Angusta. Vi ved jo, at læger i Danmark har fri ordinationsret. Det betyder, at læger kan ordinere de lægemidler, de vurderer er bedst egnede til at behandle en given patient i en given situation. Og hvis en læge ønsker at ordinere et lægemiddel, der ikke markedsføres i Danmark, så skal lægen søge om såkaldt udleveringstilladelse. Og ved udleveringstilladelser, så ser Lægemiddelstyrelsen blandt andet på, om lægemidlet kan erstattes af et lægemiddel, der allerede er tilgængeligt i Danmark, og om der er behandlingsmæssige grunde til at anvende lægemidlet. Og Lægemiddelstyrelsen ser også på, om der er tale om et allerede kendt lægemiddel, og hvor man allerede har et kendskab til forholdet mellem effekt og bivirkninger. Og tilladelsen til at udlevere Angusta på en udleveringstilladelse, den blev altså som sagt givet i 2013. Det var til den fødselslæge, der havde ansøgt og indsendt dokumentation til Lægemiddelstyrelsen. Og der blev så efterfølgende sendt flere ansøgninger fra andre læger, som også blev behandlet i styrelsen. Og så til artiklerne i Politikken, som er en af baggrundene for samrådet i dag. Jamen der står der i de artikler, at udleveringstilladelserne til Angusta blev givet på et utilstrækkeligt grundlag. Der har Lægemiddelstyrelsen oplyst op til det her samråd, at udleveringstilladelsen blev givet på baggrund af en faglig vurdering af, at der var modtaget tilfredsstillende dokumentation. Og Lægemiddelstyrelsen har oplyst, at det aktive indholdsstof misoprostol, der er i Angusta, allerede på det tidspunkt var et velkendt lægemiddel, som der var kliniske erfaringer med i Danmark, og også til igangsættelse af fødsler. Så til godkendelsen, og det var jo så siden marts 2017, at Angusta har været godkendt af Lægemiddelstyrelsen til brug i Danmark. Angusta blev samtidig også godkendt, skal jeg sige, i Norge, i Sverige, Finland og Island. Og lægemiddelsikkerheden, den er, som jeg nævnte, generelt høj i Europa. Det skyldes, at vi har nogle klare og fælles regler og procedurer for godkendelse af lægemidler, og vi har også en tæt overvågning af bivirkninger ved brug af lægemidlerne. Der findes jo flere forskellige procedurer, som et lægemiddel kan godkendes efter. Og den procedure afhænger af, om lægemidlet godkendes i et enkelt land, i hele EU eller i flere EU-lande samtidig. En godkendelse af et lægemiddel i Danmark kræver, at Lægemiddelstyrelsen laver en klar vurdering af, at fordelene ved lægemidlet opvejer risiciene. Og det gælder jo selvfølgelig også for Angusta. I Politiken-artiklen her fremgår det, at Angusta ikke gennemgik de kliniske forsøg, der normalt skal ligge til grund for en godkendelse. Der har vi altså fået oplyst fra Lægemiddelstyrelsen, at Angusta er blevet godkendt efter de vanlige vilkår og regler for godkendelse af lægemidler. Og Lægemiddelstyrelsen meddeler, at deres godkendelse af Angusta er baseret på flere forskellige studier, og disse har tilsammen effekt- og sikkerhedsdata fra over 14.000 patienter. Dertil kommer sikkerhedsdata fra omkring 29.000 fødende kvinder i Norden. Så det er det samme grundlag, som godkendelserne i de øvrige EU-lande i øvrigt hviler på. Ifølge artiklen i Politikken, så fremgår det desuden også, at der er falske oplysninger i det eksportcertifikat, fabrikken i Indien havde sendt til Lægemiddelstyrelsen, som lå til grund for godkendelsen af Angusta.
Og Lægemiddelstyrelsen har oplyst, at der ikke forelå noget i den fremsendte dokumentation, der gav dem anledning til at mistænke, at nogle af de fremlagte certifikater kunne være forfalskede. Men på baggrund af Politikens artikel fra januar i år, så har Lægemiddelstyrelsen oplyst, at det er altså første gang i den artikel, de blev bekendt med det her spørgsmål, om der skulle være forfalskede certifikater. Og Lægemiddelstyrelsen har derfor på den baggrund rettet henvendelse til de indiske myndigheder for at få bekræftet ægtheden af certifikatet og om Angusta var godkendt i Indien. Så er der også et spørgsmål til behovet for bedre overvågning af Angusta. Sikkerheden ved godkendte lægemidler bliver jo både overvåget i Danmark, men jo også i EU. I Danmark der er det Lægemiddelstyrelsen, der står for overvågningen. Og der har i hele perioden været skærpet indberetningspligt for Angusta. Angusta har i hele perioden været omfattet af skærpet indberetningspligt, og det indebærer, at blandt andet læger og jordmødre skal indberette alle formodede bivirkninger for patienter, de har i behandling eller har behandlet til Lægemiddelstyrelsen. Det er det, der ligger i at være en skærpet indberetningspligt. Altså læger og jordmødre, de skal indberette alle formodede bivirkninger for patienter, der har behandling, eller som har behandlet. Pligten gælder dog ikke for formodede bivirkninger, der skyldes medicineringsfejl. Så altså, det er jo en anden situation, men altså, ellers er det altså det, der ligger i det her. Og det er jo rigtigt, at der også tidligere har været kritik af, at der ikke blev indberettet nok bivirkninger for Angusta. Der har vi haft en besvarelse til Folketinget fra forrige samling, spørgsmål nummer 1013 i det her udvalg. Der har Lægemiddelstyrelsen medgivet i den besvarelse, at der tidligere har været en underrapportering af bivirkninger på fødestederne. Derfor har styrelsen i 2021 iværksat flere initiativer for at øge opmærksomheden hos læger og jordmødre om deres indberetningspligt. For eksempel har Lægemiddelstyrelsen efter aftale med Jordmødreforeningen deltaget i arrangementer for jordmødre og informeret om reglerne. Og Lægemiddelstyrelsen har også efter aftale med Dansk Selskab for Obstetrik og Gynækologi deltaget i et arrangement for fødselslæger og informeret dem om de her regler. Og Lægemiddelstyrelsen har oplyst, at styrelsen efterfølgende har set en stor stigning i antallet af indberetninger fra fødestederne om formodede bivirkninger ved Angusta. Det er jo aldrig positivt med en stigning på bivirkninger, men hvis det var et mørketal før, så er det jo positivt, at vi får det mørketal frem i lyset. Indberetningerne indeholder ifølge Lægemiddelstyrelsen ikke signaler om nye eller ændrede risici ved lægemidlet. Og det er fortsat Lægemiddelstyrelsens vurdering, at fordelene opvejer de kendte risici ved Angusta. Styrelsen overvåger sikkerheden ved lægemidler i tæt samarbejde med EMA, det europæiske lægemiddelagentur, og de andre lægemiddelmyndigheder, der er i de andre EU-lande. Og den europæiske bivirkningskomité, PRAC, har senest i januar i år vurderet sikkerheden ved Angusta, og Lægemiddelstyrelsen har oplyst, at det er PRAC's vurdering, at forholdet mellem fordele og risici ved lægemidlet er uændret, det vil sige fordele ved Angusta, fortsat opvejer de kendte risici. Når der gives godkendelser og udleveringstilladelser til lægemidler, så er det baseret på den bedste viden, der foreligger på det pågældende tidspunkt. Og det betyder jo også, at der altid kan komme ny viden til. Lægemiddelstyrelsen kan derfor trække en tilladelse tilbage, hvis styrelsen vurderer, at der ikke længere er en fordelagtig balance mellem effekt og bivirkninger. I den her sag har Lægemiddelstyrelsen oplyst, at det er altså fortsat deres vurdering, at fordelene ved Angusta opvejer risiciene ved lægemidlet, når det vil at mærke anvendes som forudsat i godkendelsen. Men altså i den her sag, så som i alle andre situationer, hvor der gives en godkendelse eller en udleveringstilladelse til et lægemiddel, så er det jo vigtigt at have for øje, at der skal findes en balance. Der skal ikke være lægemidler på markedet, hvor de kendte risici er større end fordelene. Samtidig skal vi også sikre, at læger, så vidt det er muligt, har adgang til de lægemidler, som de har behov for til at behandle den enkelte patient. Og Angusta, det er jo også godkendt i Danmark, men også godkendt faktisk i alt i 26 EU-lande. Så altså nærmest næsten hele EU. Godkendelserne er givet på det samme grundlag, som Lægemiddelstyrelsen har vurderet Angusta på, og vurderingen er altså fortsat fra Lægemiddelstyrelsen, at fordelene overstiger de kendte risici. Tak. Tak til ministeren. Herefter er der åben for spørgsmål fra udvalget. De første to går til samrådsspørgeren, og derefter er talelisten åben. Værsgo, Peter.
Ja, tak for det, og tak til ministeren for besvarelsen. Altså, når det er godkendt i andre EU-lande, så kan en del af forklaringen jo også ligge i, at det her det er et præparat, der stammer fra Danmark, og når man har en godkendelse fra den danske lægemiddelstyrelse, så kan det jo også være med til at påvirke de godkendelser, der kommer efterfølgende. Men når nu ministeren siger, at der også, da udleveringstilladelsen blev givet fra lægemiddelstyrelsen, at der lå der kliniske forsøg bag, altså i forhold til igangsættelser. Altså det kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad ministeren begrunder de kliniske forsøg i, fordi så vidt jeg kunne se, har der jo ikke ligget nogen kliniske forsøg, og de kliniske forsøg, der har ligget, har været med et særdeles begrænset datagrundlag. Og derfor vil jeg egentlig også gerne bede om at få den dokumentation, der må ligge, både i forhold til altså i forhold til de tilladelser, der er givet, både i forhold til udleveringstilladelsen og også senere tilladelser, hvad den dokumentation, der ligger bag de tilladelser, har været. Fordi det synes jeg umiddelbart er temmelig uklart. Og når det er interessant, så er det jo fordi, at det her det er helt centralt i forhold til, hvad er det, vi... Altså, hvad er det en risiko? Hvilke risici er det, vi påfører de fødende kvinder? Fordi meget bekendt, så findes der jo også et i forvejen godkendt præparat. Altså så Angusta er jo ikke det eneste præparat, der findes andre præparater, som kan bruges til igangsættelse. Og derfor så undrer det mig også lidt, at man har haft den iver efter at køre en proces igennem, hvor det er helt åbenlyst, at der har været mangler, og jeg synes, at det er positivt, at man nu fra Lægemiddelstyrelsen er tilbage og undersøger noget af den dokumentation, man har fået. Men det er åbenlyst, at der har været nogle problemstillinger. Men det første spørgsmål skal gå på netop det med dokumentation, der ligger bag tilladelserne, og hvilke kliniske forsøg det er, der ligger til grund for det, og om det ikke er korrekt, at der også at der findes et konkret alternativ. Min prostin, tror jeg, det hedder, som er godkendt og et anerkendt lægemiddel, og derfor er et reelt alternativ til Angusta. Og som sagt, så er det jo ikke... Det er muligt, at Angusta er et super godt præparat, og at det er brugbart. Det er bare helt afgørende, når vi bruger det, at vi så også sikrer, at vi har tilstrækkelig viden om både virkning og bivirkning og fordele og ulemper, og også hvilke kvinder det er, hvor der eventuelt kunne opstå komplikationer. Tak for det. Så vi giver ord til ministeren. Ja. Ja, altså, hvis vi skal tilbage til 2014, faktisk skal vi tilbage til 2012, hvor den første læge i første omgang ansøgte om en udleveringstilladelse. Det er jo helt der tilbage. Og i første omgang, så det er jo lang tid før... Jeg havde ansvar for tingene her, men vi har været nede i arkiverne og finde frem, at i første omgang så afviste Lægemiddelstyrelsen den her ansøgning. Men efterfølgende, noget tid efter, som jeg så var inde på, så blev den så godkendt, efter at den her læge havde fremsendt noget yderligere dokumentation. Men altså, det er jo helt korrekt, som Peter Velblom er inde på her, at en af grundene til afvisningen, det var, at der fandtes alternativer lægemidler, alternative lægemidler på markedet. Og helt konkret, jamen, så er Angusta et lægemiddel, som er kendetegnet ved, at det gives oralt, altså det er igennem munden, mens de alternativer, der var og er stadig på markedet, gives vaginalt. Og det handler om, virker det så til at igangsætte fødsler, og hvad giver det så af bivirkninger? Og så efter den dokumentation, så godkendte altså Lægemiddelstyrelsen så den her ansøgning om udlevering. Så rejser sig i Politikens artikel kritik af de kliniske forsøg, og det er måske også dem, der spørger sig her i opfølgningen her, der er til grund for selve godkendelsen af Angusta. Og der har Lægemiddelstyrelsen oplyst, at markedsføringstilladelsen blev givet på baggrund af en række forskellige studier, som dækker over studier med klinisk data, litteraturgennemgang og kliniske studier, hvor i alt 8.320 fødende kvinder har fået misoprostol oralt. Og det er jo det der aktive stof, som er i Angusta. Så, og det er det der orale, det er det, der er kendetegnet ved Angusta. Så 8.320. Herudover
indgår der data om bivirkninger fra 29.000 fødende kvinder i Danmark, Norge og Finland. Og så er der også et studie, som Aarhus Universitetshospital har stået for, hvor journaler fra over 600 kvinder, som har fået Angusta, blev gennemgået i forhold til effekt og bivirkninger. Og det er så det grundlag, og det er så det samme grundlag, som så de resterende 25 EU-lande har godkendt, har vi fået oplyst. Så, men vi vil meget gerne hjælpe med at sende til udvalget selvfølgelig de her henvisninger til, hvad det er for nogle studier, der er til grund. Tak for det. Og så Peter for sit andet opfølgende spørgsmål. Jamen, jeg er helt med på, at der kan være forskel på, om man får et præparat vaginalt eller oralt. Men det må jo stadigvæk være sådan, at de kvinder, der tilbydes et præparat, også på forhånd skal vide, hvilke risici måtte der være ved det. Fordi det er jo muligt, hvis der er et præparat, som kan bruges vaginalt, og man ved, det er godkendt, der er kendte bivirkninger i forhold til det. Hvis alternativet så er oralt, men at man så til gengæld ikke kender bivirkningerne, ja, så er det jo netop det, der kan indgå som en del af et klinisk forsøg, hvor der er et informeret samtykke, hvor der er oplysninger, og hvor de fødende så netop kan få muligheden for at sige, om det er noget, man kan være interesseret i. Og derfor så vil jeg godt spørge ind til det i forhold til hele godkendelsesgrundlaget, fordi altså, jeg forstår ikke helt, hvad det er for et, altså hvilket belæg er det, ministeren mener, at Lægemiddelstyrelsen har haft for at sige, at man overvåger bivirkninger, når der i perioden fra 17 til 19 kun var indberettet i alt 9 bivirkninger. Altså det står fuldstændig i modstrid til, hvad man måtte forvente, og det er jo en tydelig indikation på, at der netop ikke er den overvågning. Og der vil jeg da godt anerkende, at nu er man så begyndt at lave en mere skærpet overvågning, men det er jo stadigvæk, taler vi om, 150 årlige bivirkninger. Det er selvfølgelig væsentligt mere, end hvad vi har set tidligere, men det er jo stadigvæk i underkanten af, hvad man måtte forvente, der måtte være af bivirkninger i hvert fald. Også fordi de data, vi har fået oplyst, at man må forvente, at i cirka 10% af tilfældene vil der være en formodning om bivirkninger, som jo så skulle indberettes. Og når der bliver brugt 10.000 igangsættelser årligt, så vil det jo betyde, at det skulle være omkring 1.000. Og når vi så lægger på 150, så er der noget, der tyder på, at vi ikke helt er med i forhold til det. Men mener ministeren ikke, at det er et problem, at man bruger et præparat off-label med en udleveringstilladelse, og så senere oven i købet også en markedsføringstilladelse på så spinkelt et grundlag? Altså når vi ser for eksempel der, som jeg nævnte tidligere, at der fra 17 til 19 var indberettet 9 bivirkninger, selvom man godt ved, at det ikke har været det reelle tal, selvom man godt ved, at der ikke har været lavet kliniske forsøg. Tak for det. Og ministeren? Jo, men det er jeg helt enig i. Det er et problem. Det her bivirkningsmørketal, det er generelt et problem. Og jeg synes sådan set også, jeg er glad for, at der også bliver sagt, at man anerkender, at der er gjort noget for at stramme op på det der. Hvis jeg lige skal oplyse om de tal, der er for bivirkninger, jamen så i 2017 til 2020, der har Lægemiddelstyrelsen i alt modtaget 33 indberetninger i de år. 33 i alt. Til sammenligning i 2021, så har man modtaget 144 på et år. Og det siger jo noget om, at der må have været et stort mørketal. Og styrelsen vurderer jo selv, at både regioner, men også jordmøder og fødselslæger har nu øget opmærksomhed på indberetningen af formodede bivirkninger. De siger så også fra styrelsens side, at det er meget vanskeligt at vurdere, om der bliver foretaget indberetning hver gang, der skal indberettes formodede bivirkninger. Så vi er ikke der, nu er der lidt inde på, kan man sige, har vi så fået det tilstrækkeligt frem? Det vil jeg ikke sidde her og konkludere, at antallet nu er tilstrækkeligt. Det mener jeg, det vil være forkert at konkludere det. Så derfor så skal det her fokus jo også være der fremover på at øge kendskabet til reglerne om indberetning af formodede bivirkninger. Og så har de oplyst styrelsen, at styrelsen er ved at udarbejde et notat om indberetningerne om formodede bivirkninger, som er indsendt fra 1. juli 19 til 31. december 21, altså i de der perioder. Det vil jeg sørge for, at udvalget får oversendt, så snart det notat det foreligger. Tak til ministeren.
Så er der åben for spørgsmål fra andre medlemmer af udvalget. De første to er Liselotte Blixt uden for grupperne, og Karina Adsbøl også uden for grupperne. Liselotte først. Mange tak skal du have, og tak for ministerens svar. Det her det er jo netop, som også Enhedslistens ordfører taler om, at det er noget, vi har kigget på i rigtig mange gange de seneste par år, også før at sundhedsministeren blev sundhedsminister. Så jeg kunne da godt tænke mig som det første spørgsmål at spørge, om ministeren mener, at det her forløb i forhold til, hvordan man har godkendt præparatet, hvordan man har gjort for at indberette bivirkninger osv., har været den rigtige måde at gøre det på. Fordi jeg synes jo samtidig, at vi bliver også nødt til at se i øjnene, at det her med, hvornår er det, man har bivirkninger efter en fødsel. Jeg tror, der er mange kvinder, der kan genkende til, at det er ikke det nemmeste at komme igennem fødsel, og der kan være mange skader efter en fødsel, og hvordan kan man vide, om det er selve fødslen, eller det er midlet. Og derfor bliver man jo også nødt til at forske i, jamen, er det her det bedste? Og i og med, at man startede med at bruge det off-label, altså et mavesårspræparat, som man så bruger, fordi man kan se, at det virker i igangsættelse af fødsel, ligesom andre medicamenter med prostaglandiner i, der netop er det, der sætter fødslen i gang. Så jeg synes, at det er vigtigt at sige, jamen er det den måde, vi skal godkende præparater på? Jeg kan også godt smile lidt af det, fordi nogle gange, når vi har vel haft medicin godkendt, så har vi fået at vide, at der ligger ikke evidens, der er ikke dokumentation. Men når vi så har sagt, at der er så mange produkter, der bliver brugt off-label, så man bare siger, at det virker til det her, og så gør vi det. Det er jo rigtig godt, hvis man finder nogle præparater, der virker. Men vi må også sige, at så må man også følge det nøje. Og så også lave de undersøgelser, der skal til for at finde ud af, om det er det bedste, vi bruger. Når man hører fra jordmødre og andre, der faktisk står i de her situationer og siger, jamen det er en V-storm, som kommer for nogle af de her kvinder, så det er svært ved at følge med. Vi ved, hvor meget en vanskelig, dårlig fødsel påvirker kvinder til fødselsdepression og andre ting. Altså jeg synes jo, det kunne være interessant at se, jamen hvordan påvirker det i det hele taget de kvinder, der får præparatet? Hvordan påvirker det selve fødselsgangen og barnet, og hvordan er processen, når man får godkendt et produkt, som faktisk er lavet til noget andet? Det var mine spørgsmål. Tak. Tak for det. Og Karina Adsbøl. Ja, tak for det. Jamen, jeg vil gerne have ministeren svar på i forhold til det, når ministeren siger, at man ikke har indberettet de her bivirkninger. Altså, skal jeg forstå ministerens svar sådan, at så har man ikke efterlevet de regler, der var i forhold til det her med at indberette bivirkningerne? Og jeg kan heller ikke lade med at tænke på, er der en årsag til, at man bruger det ene eller det andet præparat, altså Angusta, eller om man bruger de andre? Har det noget med prisen at gøre? Og sammenlignet med de præparater, der er på markedet, hvilket er så bedst i forhold til at bruge. Det tænker jeg også, man må gå ind og kigge på. Og ligesom ordføreren, som Enhedslisten siger, som jeg i hvert fald forstod, han sagde, det var jo også, at nogle af de her kvinder har ikke blevet informeret, altså de har ikke givet samtykke til anvendelse af det her præparat. Er det rimeligt i forhold til, at man simpelthen ikke ved, hvad det er for et præparat, man får, og hvad det er for nogle bivirkninger, det også kan medføre? Det må ministeren også gerne svare på. Og så må ministeren gerne svare på det der, som bliver stillet i samrådsspørgsmål i forhold til behovet for at etablere en bedre overvågning af bivirkninger ved brug af Angusta. Jeg håber, at ministeren fik noteret ned. Tak. Tak for spørgsmålet. Og ministeren? Ja. Ja, jeg er noteret flittigt ned her. Tak for gode spørgsmål. Det er jo sådan, altså som jeg var inde på i min svar til Peter Velblom også, at hvis, når vi er inde i, og det er det, Liselotte Blixt spørger til, forløbet i forhold til det, der endte med en markedsføringstilladelse og de her godkendelses, men jo også udleveringstilladelsen, men jo også før det, altså hvis, altså før 2013, så var der jo også, så var det jo også muligt for læger at udskrive, fordi man har fri ordinationsret. Derfor var situationen den, at allerede inden den første udleveringstilladelse
blev givet i 2013, så var det aktive stof i angusta, det her misoprostol, en etableret behandling til igangsættelse af fødsler i Danmark. Og det er jo altså den her ordning, det her princip, vi har i Danmark med fri ordinationsret, hvor det er lægen, der ordinerer lægemidlet, og der altså har den opgave at vurdere, hvad for et lægemiddel, der er bedst egnet til at behandle den patient, der er i den pågældende situation. Det gør det selvfølgelig ikke bare ud af det blå. Det er jo også måske et lille svar til Karina Adspil, der spørger, hvad er så bedst? Ja, det er jo det er et rigtig godt spørgsmål, men det er jo selvfølgelig ikke mig, der skal stilles det spørgsmål, fordi det er jo den enkelte læge, der skal vurdere det ud fra de retningslinjer, som jo de faglige selskaber her, jo fødselslægerne blandt andet, er med til at lave, som jo man selvfølgelig følger med i og bruger som sin retningslinje. Og det vil sige, i hvilket sammenhæng er det, man skal gøre hvad. Ikke? Og det er jo noget af det, som man så kan læse i de retningslinjer. Men selve princippet om fri ordinationsret, det er jo et princip, der indebærer, at læger jo kan ordinere lægemidler, selvom de ikke markedsføres i Danmark, eller ikke markedsføres i Danmark, det er lidt slot blikse ind på, til præcis den her situation. Det kræver så, at man søger om en udleveringstilladelse, og det er så den, Lægemiddelstyrelsen behandler og godkender. Men det er jo så korrekt, at misoprostol var godkendt til en anden form for behandling, inden man så blev den så omdannet til en form og en styrke, der var relevant, mente i fagligheden, i forhold til igangsættelse af fødsler. Og så er det i forhold til processen her, så har vi fået oplyst fra Lægemiddelstyrelsen, at i forbindelse med udleveringstilladelsen, så lagde man vægt på, at misoprostol var et velkendt stof, som man jo allerede havde kliniske erfaringer med i Danmark, med brug af lægemidler til igangsættelse af fødsler her. Og det er jo klart, det her spørgsmålet om bivirkninger, som også Karina Adspøl er inde på, der er det. Jeg synes, det er meget positivt, som jeg var inde på, også mine indledende bemærkninger. Meget, meget positivt, at det arbejde ser ud til at have båret frugt. I hvert fald, der er langt flere indrapporteringer. For det er jo forudsætningen for, at man kan følge det tæt. Så det synes jeg er positivt, og det arbejde synes jeg, man skal fortsætte med og intensivere de oplysningerne i forhold til jordmødre og fødselslæger. For vi får de indberetninger, der skal til. Kommer der ny viden, det gør det jo nogle gange om lægemidler, så må man jo tage den op, og den kan jo komme i Danmark, eller komme andre steder i Europa, eller andre steder, hvor det så er godkendt, og så vil myndighederne selvfølgelig være klar til at ændre deres vurderinger, eller så, det har vi også set mange andre gange. Men den viden skal ligesom være der først, før man ændrer. På nuværende tidspunkt, der er det altså vurderingen ud fra studier og ud fra de studier, som jeg nævnte tidligere, der er det altså vurderingen, at det her lægemiddel er et lægemiddel, som man anbefaler, man bruger i en række tilfælde. Jeg mener, at vi svarede. Jeg kan godt være, Karina Adspøl, jeg synes, at vi svarede på dine spørgsmål også, ellers må du lige vende tilbage. Tak for det. De næste to spørgere er Peter Velblom fra Enhedslisten, og derefter Anne Hunnery Østergaard fra Venstre. Peter først. Ja, tak for det. Men altså, jeg synes jo det her, altså jeg synes det er en temmelig alvorlig sag, fordi hvis vi ser på hele det forløb, der har været, så synes jeg, at det er forholdsvis tydeligt dokumenteret, at den, både når det handler om udleveringstilladelsen og i forhold til markedsføringstilladelsen, der har det været et forholdsvis tyndt grundlag. Der ligger i hvert fald ikke nogen klare danske studier til grund for, at man har kunne give en godkendelse. Det, der ligger, er et studie med ret begrænset deltagelse. Jeg synes også, det forløb, der har været omkring de indlægssedler, der så har været, altså hvor man også har ændret i ordlyden i indlægssedlerne. Altså man ændrer for eksempel tilbage i 2018, netop fordi der også med baggrund i de internationale studier, der er det primært et præparat, man bruger, mens patienterne er hospitaliseret.
Men man begynder så i Danmark, bruger man det så også udbredt gravet til ambulant igangsættelse, altså at patienterne bliver sendt hjem med præparatet og skal tage det hjemme med henblik på igangsættelse. Og det er jo en væsentlig anderledes praksis end det, man har gjort i udlandet. Og der ændrer man så pludselig i forhold til indlægssedlen, hvor der tidligere har stået, at Angusta må kunne administreres og oplæret obstetrisk sundhedspersonale på et sygehus. Det ændres til, at Angusta bør kunne administreres og oplæret obstetrisk sundhedspersonale på et sygehus. Altså, jeg synes bare, der er rigtig mange ting i den her proces, der ligesom indikerer, at man i mange tilfælde er gået på kompromis med patientsikkerheden og hensyn til, at de fødende skal have et informeret samtykke, og selvfølgelig, hvis man ikke har dokumentation, ja, så må man sørge for, at man får det gennem et klinisk forsøg, og så skal de fødende så gøre sig opmærksom på, at det er det, de deltager i. Og derfor så er mit spørgsmål til ministeren, altså hvilken garanti har vi for, at Lægemiddelstyrelsen ikke har den samme lemfældige praksis i forhold til andre lægemidler? Altså er det her noget, der vil kunne ske igen? Vil man igen kunne se, at der pludselig ændres i indlægssedler? Vil man igen kunne se, at man baserer sig på meget, meget få indberetninger i forhold til antallet af bivirkninger? For hvilken sikkerhed giver det for de fødende? Hvilken sikkerhed giver det for, at man udelukkende bruger præparater til nogen, hvor man ved, at sikkerheden er høj? Og det er jo derfor, det er så helt afgørende, at man overholder de forudsætninger, der er, for både at kunne give udleveringstilladelser og markedsføringstilladelser, og sikre, at hele grundlaget er på plads. Så hvilken sikkerhed kan ministeren give for, at det her forløb ikke kan gentage sig? Og i samme boldgade, hvilken sikkerhed kan ministeren give for, at den praksis, der er i dag, hvor der bevares, kommer flere indberetninger om formodede bivirkninger ind, men hvor vi langt fra er sikre på, at det er tilstrækkeligt til, at vi får indberettet de formodede bivirkninger, der måtte være. Altså det er jo stadigvæk, de 144 er jo stadigvæk væsentligt under, hvad vi måtte forvente. Så hvilke initiativer vil ministeren tage for, at vi sikrer, at vi får indberettet flere formodede bivirkninger? Tak. Og Anne? Ja. Når man møder en højgravid kvinde, og så der begynder at tale om, at hvis der går mere end et par dage mere, så begynder man at tale om at sætte fødslen i gang. Så tænker jeg altid, stakkels dig. Jeg får altid rigtig ondt af den her kvinde her. Jeg vil sige, efter jeg læste den her artikel, så får jeg ikke bare ondt af kvinden, så bliver jeg da godt nok også gevaldigt bekymret. Den gode samrådsspørger fra Enhedslisten stillede faktisk til sidst det spørgsmål, jeg også har tænkt mig at stille. Og det er, fordi jeg har hørt, at ministeren siger, at der skal komme noget øget opmærksomhed. Der skal på bivirkninger, vi skal øge kendskaben, følge det nøje og så videre. Men kan ministeren ikke komme med nogle helt konkrete initiativer, hvad ministeren gerne vil gøre nu, fordi sådan som jeg har forstået det, så er Sundhedsstyrelsen, så er de jo lagt op til, at fødsler, de skal sættes i gang tidligere, end det bliver i dag. Hvilket vil sige, at præparatet kommer til at blive brugt i stor stil. Og så må vi da have nu virkelig få sat nogle initiativer på banen for at finde ud af, om det her det er præparat, der skal bruges, eller det ikke skal. Tak for det. Og ministeren? Ja. Tak for de gode spørgsmål. Jeg skal lige være klar over lige præcis, hvor jeg er henne. Jeg tror, det er her. Jo. Jeg tror måske, det er også vigtigt i her, at vi også lige skiller nogle af de elementer ad. Og når man taler om selve markedsføringstilladelsen, det er jo en, det ved jeg godt, man kender forskellen på, men det vi har fået oplyst fra Lægemiddelstyrelsen i forhold til den markedsføringstilladelse, der er blevet givet, så er det altså, at det beror på henholdsvis 4 og 23 kliniske studier af dosering om henholdsvis 25 mikrogram hver anden time og 50 mikrogram hver fjerde time. Og hertil kommer data fra kliniske studier, hvor doseringen har været anderledes. Således inkluderet ansøgningen data fra næsten 15.000 fødende kvinder.
Og derudover indgår data om sikkerhed, altså bivirkninger, fra 29.000 kvinder fra Danmark, Norge og Finland, som har fået Angusta på udleveringstilladelse. Og det er jo lidt typisk, at først, fordi vi har, altså det er i hvert fald ikke, det er ikke et atypisk forløb, som jeg forstår det, at der først er en udleveringstilladelse, og dernæst kommer der så en markedsføringstilladelse, som er til lidt mere bred brug. Og det, der er godt ved det, jamen det er dels princippet om fri ordinationsret, men jo også, så har vi faktisk noget data at kunne, altså vi har noget stærk erfaring og nogle studier med mange mennesker, altså 15.000 fødende kvinder, 29.000 kvinder i Danmark, Norge og Finland, som har fået Angusta på udleveringstilladelse. Og så også derudover i løbet af godkendelsesforløbene i EU, så er godkendelsesgrundlaget blevet yderligere suppleret med det her retrospektive studie udført i Danmarks Skejby, hvor journaler fra over 600 kvinder, som har fået Angusta, blev gennemgået, og effekt- og bivirkningsdata fra disse blev så rapporteret. Og det er så det samme grundlag, som har betydet, at det er godkendt i 26 EU-lande, og vi er jo 27 EU-lande, men det mener jeg faktisk er Litauen, hvor man ikke har søgt. Er det, sådan, er det ikke sådan, der? Så det er ikke fordi, at der er et land, der har sagt nej til det. De lande, man har søgt, har man altså fået godkendelsen i. Og det synes jeg måske er en lidt anden. Altså det er ikke få mennesker, eller det er ikke et lavt lille grundlag, det her. Det er mange menneskers konkrete erfaringer og indrapporteret og studier osv. Og det vil jeg meget gerne, som sagt, sende over til udvalget, men det er så det, der ligger bag markedsføringstilladelsen. Det er jo ikke det, der ligger bag, at man startede med at bruge det nogle år før. Det er fuldstændig korrekt. Men dermed også sagt jo, at det her synes jeg ikke er udtryk for, at for læger, jeg kan ikke, i hvert fald på nuværende tidspunkt, konkludere og sige, at det er en lemfældig praksis, som der bliver sagt, man har i Lægemiddelstyrelsen. Det synes jeg ikke, det her tyder på. Og man må også konstatere, at de studier var nok til, at resten af EU's lande jo synes, at det var tilstrækkeligt, og det var noget, man ville godkende på det her grundlag. Så er der i forhold til indlægssedlen, som er ændret. Det er jo ikke noget, der er suspekt i, at man ændrer en indlægsseddel. Det sker jo af og til, når der sker nogle ændringer i viden om brugen af nogen, så ændrer man jo så indlægsseddelen. Så det kan vi jo gøre. Det sker jo af og til. Men jeg kan simpelthen ikke svare på her på stående fod, hvorfor det ændrer fra må til bør. Men det vil jeg meget gerne vende tilbage og spørge Lægemiddelstyrelsen om. For det kender jeg simpelthen ikke til. For jeg kan udmiddelbart godt forstå, at der er at man spørger om det, og der er jo klart også en forskel som lægmand, når man ser det. Men jeg vil godt vende tilbage med et skriftligt svar, når vi har indhentet det fra Lægemiddelstyrelsen. Og så til bivirkninger, som både Anne Honoré Østergaard spørger om, og Peter Velblom spørger om, indberettet, og hvad der skal gøres. Der har Lægemiddelstyrelsen jo, det synes jeg, man må sige, de har taget hånd om det her med det udvalget, det svar, jeg gav sidste år, og de har taget hånd om det, og der er begyndt at være en klar effekt af det på nogle tidspunkt, og de er også tilkendegivet for os, at de vil fortsætte med og med det arbejde med, altså og brede kendskabet til, at man har en skærpet indberetningspligt i forhold til bivirkninger. Og det synes jeg er fornuftigt, når der bliver spurgt, vil jeg så gøre noget som minister? Det, jeg mener, at det er vigtigt, at vi har den her armslængde, og det vil sige, jeg har selvfølgelig ansvaret for den faglighed er i orden, men præcis hvordan de bruger fagligheden, det er jo netop den faglighed, der så skal være derovre. Så, men i hvert fald meget, meget vigtigt, at de har taget initiativer her, og også at de fortsætter med at være med det her aktive arbejde. Og så til Anne Honoré, fik også lige nævnt lige kort det her med Sundhedsstyrelsen, og hvad man forstår, der skal jeg bare lige sige til udvalget, at Sundhedsstyrelsens har sendt noget i høring, og det er korrekt, der er sendt noget i høring, og der er nogle høringssvar, men man er ikke konkluderet på dem, meget bekendt. Så det vil sige, det arbejde, og det foregår jo også uden politisk, altså det er også med armslængde til, så det der er en faglig høring, og der er, som jeg forstår det, ikke faglig enighed heller, og så det vil sige, det er noget af det arbejde, som de sidder med, hvor de jo drøfter de her elementer med de forskellige faglige selskaber med mere. Så det vil sige, at det er for tidligt at konkludere, hvad der kommer ud af det arbejde. Men,
jeg støtter selvfølgelig, at der hele tiden er et arbejde med at sikre, at noget så vigtigt som fødslen, det foregår på det højst mulige vidensgrundlag overhovedet. Og så må man jo så bare sige, det er jo ikke alle verdens eksperter, der er enige om præcis det her. Heller ikke alle Danmarks eksperter, der er enige om det her. Det er jo også en præmis, vi må ligesom acceptere. Så er der nogle styrelser, der må forsøge at lytte til alle, og så må de så træffe en beslutning på det bedst mulige grundlag. Men det bliver ikke en mulighed, altså det er ikke en option, eller ikke et krav, vi kan stille og sige, dernæst skal alle så være enige. Sådan er det ikke her, og sådan er det heller ikke en lang række andre områder. Så det vil jo nok stadig kunne være en mulighed, at der er nogen, der siger, hov, her har jeg altså ret lagt sådan lidt forkert. Det er i hvert fald ikke noget, man helt kan undgå heller her. Men det, der er meget, meget vigtigt, det er, at når det handler om Lægemiddelstyrelsens godkendelser, jamen så skal der ikke være en finger at sætte på det, og det er tilbage til måske samrådets begrundelsen. Derfor, uanset hvad, så sådan en historie i politikken, den gør selvfølgelig politikere bekymrede, men den gør sandelig også medarbejdere bekymrede, og den gør jo helt sikkert også vordende mødre, familier bekymrede. Derfor så skal man jo helt sikkert være klar, og som jeg også nævnte, så noget af den kritik, der er rejst i den her artikel, jamen der har man ageret på den, og har nu fat i de etiske myndigheder i forhold til den del, der handler om certifikatet. Ja. Tak for det. De næste to spørgere, som muligt bliver de to sidste spørgere også, er Liselotte Blixt, og derefter Peter Vedblom. Liselotte. Mange tak. Jeg fik ikke rigtig svar fra ministeren på mit spørgsmål, om ministeren mener, det har været et optimalt forløb, selvom ministeren ikke var minister fra start af. Men når man kigger på hele godkendelsesproceduren i forhold til et mavesårspræparat, som pludselig bliver brugt off-label. Jeg vil også have spurgt, om ministeren var uenig med eksperter, men det har ministeren faktisk sådan lige svaret på. Så der kom ministeren mig i forkøbet. Så ret skal være ret. Jeg vil spørge om noget andet i forhold til præparatet Angusta. Det er sådan, at Danmark i modsætning til andre lande har en praksis, hvor man bliver hjemsendt, efter man har fået Angusta, under dele af det her igangsættelsesforløb. Og det strider mod vanlig praksis i andre lande og mod det danske produktresumé, hvor i det jo angives, at kvinder bør være på hospitalet. Der er ikke evidens for den ambulante praksis, og der er heller ikke lavet studier på det i forhold til monitorering af sikkerhed for mor og barn. Og det er heller ikke noget, man gør i andre. Så hvilke overvejelser gør ministeren sig på baggrund af det? Og er det noget, man vil se på, om det er en rigtig måde? Fordi, som jeg kan forstå, så bliver jordmødre og læger så også holdt skadesfri for de følger, der kan ske, fordi man sender folk hjem. Tak. Tak for det. Peter? Ja, men jeg synes ikke det er helt fyldestgørende det som ministeren svarer. Det gør jeg i hvert fald. Altså, jeg vil gerne bede om vi kan få eftersendt det godkendelsesgrundlag, der ligger for både hvad hedder det markedsføringstilladelsen og for udleveringstilladelsen, fordi som sagt så er det her jo fuldstændig centralt. Altså for, at vi kan sikre patientsikkerheden også i forbindelse med godkendelse af andre præparater. Og derfor så tror jeg også bare, altså hvis vi kan få det eftersendt, så tror jeg også bare, at jeg vil spørge ministeren efter, om ministeren mener, at det forløb, der har været omkring godkendelse af Angusta, er et eksempel til efterfølgelse, og om det er sådan, vi skal forvente, at Lægemiddelstyrelsen også fremover kommer til at godkende præparater. Fordi hvis man mener, at de kliniske forsøg har været tilstrækkelige, så er det jo det, jeg må konkludere, og det vil jeg synes vil være særdeles for uroligende, hvis det er den standard, vi skal kunne forvente fra Lægemiddelstyrelsen. Og så vil jeg godt lige holde fast i den sidste del også omkring, hvilke initiativer er det, man vil tage for at sikre, at vi får bedre indleveringer af bivirkningstal, og også i forlængelse af det, som Liselotte Blixt også spurgte efter, som jeg nævnte i mit tidligere spørgsmål, netop spørgsmål omkring, om præparatet bliver brugt i forbindelse med hospitalisering eller i forbindelse med ambulant behandling. Altså om ministeren helt kan afvise, at det, der i forhold til det her har indgået overvejelser om det arbejdspres, der også er på fødegangene, altså inden for svangreomsorgen, om det kan have haft betydning for
både i hvilken omfang der bliver indberettet bivirkninger, men også i forhold til den praksis med, at man også bruger angusta i forbindelse med hjemsendelse, altså i forbindelse med ambulante behandlinger. Tak. Tak for det. Og ministeren? Ja. Ja, og både Velblund og ligesom Blixt spørger om det sådan har været et optimalt forløb. Altså, det er jo ikke i forhold til, hvor stort et arbejde man gør, og hvor mange lægemidler, der ligesom bliver godkendt i Danmark osv. Jamen, det er jo ikke, og det her er jo ikke første samråd, der har været samråd også med mine forgængere om det her forløb. Noget tyder på, at det jo ikke er så optimalt. Altså, det skal jo helst være sådan, at Folketingets ordfører kan bruge deres tid på sundhedspolitik. Og det her er helt nødvendigt samråd. Det er slet ikke det, jeg siger, at det ikke er nødvendigt, men det er bare for at sige, at jeg tror, at både styrelser og ministerium vil det helst have, at der ikke kan sættes en finger og laves kritiske artikler om sådan nogle forløb. Det siger sig selv, for det skaber, det var inde på tidligere, utryghed, usikkerhed hos både medarbejdere og selvfølgelig endnu mere hos den, der nu får det her præparat udskrevet. Og så det siger jo sig selv. Det er jo ikke en optimal situation, men det er jo så, når Liselotte Blixt så nævner det her, at det var et præparat, som brugtes til noget andet, som så var off-label og det her. Det lyder jo næsten sådan lidt halvkulørt, når man sagt siger det på den måde der. Og det er jo det er jo faktisk ikke engang særligt. Altså det er ikke sådan, det er jo ikke hverken første eller sidste gang, at vi har præparater med aktivstoffer, som man opdager undervejs. Det kan faktisk noget andet. Så det skal vi også have et system for. Og det skal jo være et system, der så bliver optimalt i systemet her. Men det er jo nødt til at være en anden form for måde, man så kan undersøge det på og finde ud af, okay, det kan faktisk hjælpe nogle mennesker, hvis det er det, der er tilfældet. I forhold til det her med hjemsendelser, som Liselotte Blixt nævner der, i forhold til den vanlige praksis og i andre lande, det vil jeg meget gerne vende tilbage til. Det kender jeg simpelthen ikke, den vanlige praksis, der er i andre lande. Der kan være mange andre årsager til, hvor mange langt er der til fødested og alt muligt andet, men lad os vende tilbage til det, og ikke mindst i forhold til de beskrivelser, der er, fordi det er selvfølgelig helt centralt. Altså, det skal jo ikke være sådan, at man sendes hjem med noget, hvor man får en V-storm, og hvor det er utrygt og sundhedsfagligt og ikke sundhedsfagligt. Det der sker, det er jo logisk. Så lad os prøve at gå dybt med det skriftligt. Til Peter Velblund, jeg vil meget gerne sende det over til Folketinget. Jeg skal lige sige, for en god ordens skyld, at det er jo altid sådan i sådan nogle godkendelsesgrundlag, at der kan være dele af det, der er noget forretningshemmelighed. Vi sender så meget, vi hovedet kan. Og så kan vi lige gå og tænke i boks i forhold til, hvad kan vi gøre, hvis der er dele, der er fortroligt, om vi kan sende det over til jer, eller vi kan lave andre muligheder for, at I kan se det. Men det er lidt, vi kender simpelthen ikke om og hvor meget, der vil give at være fortroligt. Så lad os lige kigge på det, men det vil vi meget gerne hjælpe med. Det spørgsmål forstår jeg godt. Og til spørgsmålet om bivirkninger. Altså, der har styrelsen tilkendegivet for os, at de nu kan se, det går fremad, men de mener ikke, det er min konklusion, det var også deres, de siger ikke, at nu er vi i mål med det. De siger bare, at de kan konstatere, at tallet er langt højere på et år, end det var på de sidste mange år sammen, og de vil nu fortsætte det arbejde. Men det tyder på, at de er flere gange noget det rigtige med de møder, der så er med jordmorforeningen og fødselslægerne. Og det er jo en styrelse, som har stor erfaring med det. Det er jo ikke det eneste sted, hvor vi ser, her er der altså en underrapportering af nogle bivirkninger. Så har vi jo nogle mekanismer, som faktisk virker. Fordi det er nogle meget, meget stærke lægefaglige selskaber, vi har i Danmark. Det er jo med stor faglighed, og hvor der er stor interesse i at lytte til, hvad det er, man får at vide på de konferencer med mere, som der holdes der. Så det går jeg helt klart ud fra, at det, de siger til os, det ved jeg, det skal de også sørge for, at det så også bliver til virkelighed derude i virkeligheden. Tak for det. Peter, jeg har da stået på med et spørgsmål til. Det skal være meget kort, og et kort svar, hvis du vil nå en afsluttende bemærkning også, men værsgo. Tak for det. Jamen, det er bare fordi ministeren siger det med, at vi har brug for den her praksis. Det er vi jo fuldstændig enige i. Altså, der er jo ingen, der anfægter, at man også har brug for at bruge off-label præparater. Her der taler vi bare om et præparat, hvor der findes et brugbart alternativ, og hvor man går ind og godkender det som et præparat, der kan bruges off-label, uden at man har sikret de kliniske forsøg.
Og det er jo det, der er det helt centrale, og det er jo derfor, der gør, at der bliver den usikkerhed. Så når nu ministeren siger og anerkender, at det her det har ikke været et optimalt forløb, så hvis der skal drages læring af det, så bliver man jo også nødt til at være specifik i forhold til at kunne anerkende, hvor er det så, der er sket fejl henne. Og derfor jeg godt vil høre ministeren efter, om ministeren ikke vil anerkende, at det var for tidligt, at man gav en udleveringstilladelse i forhold til Augusta, når vi ser tilbage på det her forløb. Fordi det er det, der er forudsætningen for, at vi kan lære noget af det her. Tak for et forholdsvis kort spørgsmål. Ministeren? Ja. Jeg synes, jeg er nødt til at forbeholde mig retten til at lige vurdere det. Altså, som jeg er nødt til at bede om et skriftligt spørgsmål på det der, fordi jeg er nødt til lige at være helt klar på omfanget af sådan et svar fra mig her, fordi klart, hører man argumenterne her, læser man artiklen i Politikken, så er det jo næsten på den flade hånd, hvad man skal svare her. Men situationen er den, at jeg er simpelthen nødt til at være helt klar på, hvad det vil få af konsekvenser, hvad der bliver svaret på sådan et meget klart spørgsmål. Og det er jo det er virkelig kedeligt, sådan et dårligt svar på sådan et klart og godt spørgsmål. Men det er simpelthen nødt til at være helt klar på. Jeg forstår spørgsmålet, jeg forstår også baggrunden for spørgsmålet, og jeg beklager, jeg er nødt til lige at være, nødt til lige at fundere, og lige bruge lidt mere tid, tankevirksomhed fra min side, og måske også fra vores dygtige folk i ministeriet på, hvad det vil så få konsekvenser. Og det er også det, han er ude på, samarbejdsspørgeren, så det ved jeg godt, og det er jo godt, derfor er det et godt spørgsmål. Men jeg er simpelthen nødt til lige at være helt sikker på, hvad det vil få af betydning, og så jeg beder mig at få det skriftligt. Tak til ministeren, og så vil jeg give ordet til samarbejdsspørgeren for en afsluttende kommentar. Værsgo, Peter. Ja, men tak for det, og tak til ministeren for at svare på samrådsspørgsmålene her. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at når vi har rejst det her samråd, så er det jo ikke, fordi vi har et problem i forhold til Augusta. Det kan være, at det viser sig at være et glimrende præparat. Det er jo i hvert fald et præparat, der bliver brugt. Det, der gør, at Augusta ligesom bliver anledningen til at rejse det her samråd, er jo netop hele spørgsmålet om, hvordan godkender vi lægemidler? Hvordan sikrer vi, at patienter har en tilstrækkelig sikkerhed for, at de lægemidler, der kommer på markedet, er nogen, der er grundigt undersøgt? Man kender bivirkninger, man ved, hvem det er, man skal være varsom med at bruge præparaterne til. Og der synes jeg stadigvæk, der efterstår nogle spørgsmål. Nu er der nogle skriftlige spørgsmål, vi får oversendt, vi får svar på. Og så må vi se, om det giver anledning til yderligere. Men i hvert fald det centrale er jo, at vi både sikrer, at der er en ordentlig godkendelsesprocedure for præparater, og også at vi sikrer, at der bliver lavet en grundig opfølgning i forhold til virkninger og bivirkninger, så vi netop med sikkerhed og ro i maven kan sige, at fordelene ved at bruge det opvejer ulemperne. Så jeg ser frem til at få svar på de skriftlige spørgsmål, der er stillet, og så i øvrigt tak ministeren for samrådet, og også udvalget i øvrigt for at bidrage. Tak for det. Tak til ministeren for at møde i samrådet. Samrådet er afsluttet.